Klar. En salto mortale, kom. Jo, kom nu. Det lander blødt, der er græs. En salto. 1, 2, 3, 4, 5, nu! Det var en meget flot salto mortale, det der. Kylling. Ja. Ah. Det var sgu da sådan en halv koldfætte på trampolin. Det er sgu ikke noget, man selv må tale at gøre. Kom igen. Jeg ved da i hvert fald lidt her, ikke var det? Du kommer op og tager dig om. Nej, tak. Det var fint her på